Rytteriet præsenterer fraklip fra danske filmperler. Næste! Goddag, Dr. Brusgaard. Jamen, goddag, overretschauffør Halvorsen. Det var da en behagelig overraskelse. Jo, værsgo og tage plads. Jo, tak, Dr. Brusgaard. Og hvorledes har deres yndige hustru det så? Jo, tak såmænd. Udmærket. Detalje. Hvorfor? Jo, ingenting. Og hvad kan jeg så gøre for dem i dag? Ja, lad mig gå lige til biddet, Dr. Brusgaard. Ja, det har de altid været fremragende til, overretschauffør Halvorsen, hva'? Ja. Men altså, lad mig gå lige til sagen, Dr. Brusgaard. Jeg er ged. Hvad? Jeg er en gedebuk. Kom igen. Jeg er ged, Dr. Brusgaard, og har været det hele mit liv. Siden min 11-års fødselsdag var jeg ikke i tvivl om, at jeg var ged. Jeg forstår stadig ikke. Ged! Ged! Hvad er det, de siger og fortæller mig, overretschauffør Halvorsen? Jeg er ged. Nu ser jeg deres små gede arme. De er jo gede, overretschauffør Halvorsen. Jamen, det er jo det, jeg hele tiden har sagt, Dr. Brusgaard. Vil de være venlige og forlade min praksis? Angående overretschauffør Halvorsen. Men Dr. Brusgaard, de skal hjælpe mig. Haus! Haus, bliver der sagt. Jeg var sikker på, at netop de ville forstå mig. Alle! Kss. Jamen så... Farvel, Dr. Brusgaard. Halvorsen, Ja? slik mig. Hvorfor? Ti stille. Udmærket. Næste!